Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min ekstra kanal. Her der går simpelthen uden for at vlogge. Vi undskylder, hvis jeg kan høre det blæse lidt. Fordi det blæser pis så meget i dag. Så er det, må jeg lige leve med. Men det her er ligesom en video, der er omkring en hule standard. Ja, standard. Fuck man. Og I må undskylde, hvis det blæser nu. En standard hverdag. En standard dag ude i hulen. Og I må virkelig undskylde, hvis det blæser nu. Fordi vi er også ude i åben. Så med i hulen her. Så jeg kan se det. Jeg tror, at de står der. Så skal vi se. Bænk og det hele. Det skulle skide godt ud. Og jeg skal se det her, jeg har gjort med jorden og sådan noget. Jeg har dyrket noget og sådan noget. Sådan her. Very, very nice. Så som I ser. Så nu får den skål her fast, og det er simpelthen der, hvor jeg har nogle af de her brygge elixier i. Men det hedder, når jeg har brygge hos elixier. Igen, jeg lægger elixier og brygger nogle flere siden sidst. Så har jeg simpelthen den her kniv her med. Sådan en grisekniv af en art. Den skal jeg spyd med. Så har jeg grensaksen her. Og så har jeg simpelthen min gamle boomerang. Jeg ved ikke helt, om jeg har set den. Jeg viser det igen. Den her, den er sgu skide godt. Og ja. Som man ser, så er lavet lidt så, da jeg kom. Den her kom, og så skal jeg slave noget over på et eller andet tidspunkt. Så er vi jo her. Og brygger elixier. Og så er vi her. Nu er det lige lavet. Som man kan huske, så har jeg fjernet pinden der. Det der ser ud. Den her, sådan var. Herop. Nu er den hernede. Hvis man tror, jeg kan sætte de her våben her. Sætte våben op her. Hvis I ikke har slagt mærke til det, så er simpelthen snittet et spyd her, som du kan se. Det er pisse skarp. Det er jo fatligt skarp. Så det er vist ikke lige sjovt at blive stukket sådan lidt. Jeg tror simpelthen, jeg har en bue. Sådan en bil her. Og sådan en pløk her. Den er så pisse skarp. Og der er den så i begge ender. Og jeg ved egentlig ikke, hvor jeg skal lægge det henne. Så har jeg en ude pil. Som jeg selv har lavet. Og hvis jeg først skal være helt ærligt, så ud og forsikre, at jeg skal ind og ude pil ind. Når jeg kan hænge den her. Der kan den hænge. Og pilen, jeg ved ikke lige, hvor så den her pil her. Så ved jeg ikke. Jeg ved lige, hvad fanden skal gøre af den. Og den skal sidde her eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvor den skal hænge henne. Men jeg sidder. Jeg tænker bare, at vi sidder der. Og jeg kan se, at videoen har den trækker lidt. Jeg har filmet ret lang tid nu, så jeg er blevet til at slå videoen af her. Der kommer en episode 2, bare rolig. Jeg skal nok filme en her bagefter. Brygge noget, men så har jeg gerne at sige en tak til jer, som med. Og kan huske at smide like, og en subscribe for flere videoer. Du må også gerne dislike videoen, og så skriv dernede i kommentaren, hvorfor du disliker den. Så kan det være, at jeg kan gøre det bedre i næste video. Så kan beskrivelsen ud, der er link til min main channel og gaming kanal og min lillebrors kanal. Så ja, skriv en lille kommentar, der må jeg meget gerne. Og ja, så må jeg bare have det som en sød helse. Hej folks.